Bøjlesen, han får ikke nok. Så Albæk med venstre benet i kraftværk. Nej, det er ikke inde. Afslutningsmulighed der, og han går efter hjørnet. Kommer her, det er godt sparket. Og Stolte reagerer derinde af Kalle Jonsson. Det er godt, det er Greve. Øj, stor overænding. Kæmpe mulighed. Den kommer Ure til at snuppe. Ure, kæmpe mulighed. Jeg har afvist, at Kalle Jonsson kommer godt ud, hurtigt ud af sit mål. Så vi kommer ind foran, det er godt lavet! Sabi! Og der er glæde igen. Kalle Jonsson, som vi skal være glade for i dag. Ja. Jeppe lige. Ah, den går ikke forbi. Ikke med Kalle Jonsson, der er vel omlagt. Som en stor mulighed, og der er det igen, kan man sige, Kalle Jonsson, der redder FC København. Mads Emil Madsen, og en ny redning af Kalle Jonsson. Han har også scoret der, Emil Nielsen. Kæmpe mulighed. Oh.